Ja. Skal vi have noget lyd på, ikke? Vi står på 10, er det passende? Det er jo... Max. Det er Max, ikke? Ja, okay. Og nu kan I jo lige... I ved... Nå, det var siren. Nå, men nu trykker på den her. Ja. Som man hernede, ikke? Ja. Og så taler man ind i... Ja, det kan man godt køre. Ja. Kan jeg høre mig alle sammen? Ja, på den anden side. Men vi kan lige gøre det her, for vi kan lige gøre sådan her, fordi... Nu taler jeg. Og nu råber jeg! Man skal jo råbe, ikke? Nu taler jeg, nu råber jeg! Og jeg råber endnu højere. Jeg råber også! Ja. Vi må væk byen med det her. Kunne du annoncere for det her ude? Du har vel søgt om tilladelse til det her? Det er fordi du kommer for tæt på. Man skal ligesom... Har man gjort det lidt fra? Ikke, lidt fra. Lidt fra. Nå, nu siger Men det var hørt. Nu siger du slet ingenting. Hallo. Tak. Og skru ned med. Hallo. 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 Min tanke, det var jo, at når vi nu er i Hvidebæk, og I er fra Hvidebæk, at vi kunne stille os rundt sådan i afstand for hinanden rundt om søen, og så kunne vi hver især råbe et spørgsmål til de andre om Hvidebæk. Det kunne for eksempel være, hvem er den smukkeste i Hvidebæk? Hvor mange ænder er der i? Hvor mange ænder er der i Hvidebæk? Ja. Så kan vi jo lige gå ud og finde et sted, og så kan I lige råbe, jeg er klar, men ja. Nu vækker vi jo alle enderne, det er jo da næsten fedt. Det er det ikke. Ja. Det kan jo godt være, at vi skulle have en... Du går over på den Og på den anden side, ja. Ja. Eller to måske derovre. Ja. Over ved legepladsen måske. Ja. Og så kan jeg jo gå en jægte... Vi går da godt på en tur på byen bagefter. Ja. Det kunne jeg da godt på, så reklamere på at komme herned. Nå ja. Så kigger rent bagefter os. Jamen, Men vi skal jo måske også have en på den her side her. skal jeg blive her så? Ja. Nå, nu kommer vi gang i springvandet. Jeg er på plads. Ja, så er jeg også klar her. Ja, men så er der frit spil, så stiller man bare et spørgsmål, når man har et godt spørgsmål. Og husk, at man skal råbe. Det er jeg ikke, for jeg ved ikke noget om Hvidebæk. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du må gentage spørgsmålet.
det skønneste ved Hvidebæk? Det er Vestjyllands kunstpavillon. Nå, hold. Og Vita. Tak for det. Hvor mange bønder er der i søen? Ja. Mange bønder er der i søen? Hvor mange hvad? Ja. Hvor mange af besøgende var der på Vestjyllands kunstpavillon i går til fernisering? 100. 29. 100 er nærmere. Hvis vi tæller det hele med selskabet, som kom til sidst i bussen, så kom vi over 100. Det tror jeg rigtigt. Nu er der mange fisk. Nej, hvor mange løber der var. Jeg tror ikke, der er nogen. De er flyttet i mig. Ja, jeg forstår det godt. Hvad får vi i timen for at stå og råbe her? Fornøjelse! Fornøjelsen. Har du søgt politiet om tilladelse til den her? Ja, ja. Var det dit spørgsmål? Vi vil op i byen og holde en lille happening deroppe, så vi kan få lukket nogle flere folk herned. Ja, det var en god idé. Det kan godt være. Tak fordi I var med. Tak fordi I var med.